Altså, det bliver til 2-0 nederlag mod AGF her i weekenden. Først og fremmest, hvordan vil du beskrive den indsats, vi ligger for dagen? Ah, den var ikke tilfredsstillende, synes jeg. Vi måtte lave om på en del ting og fik så også en skade tidligt. Og noget af det, der har været kendetegnende, eller noget af det, der har gjort, at vi har haft en godt forår, det er også, at vi har kunnet spille med de samme spillere langt hen ad vejen, og de har kendt hinanden godt. Og det, vi måtte lave en del om, og når vi ikke havde den rytme på holdet og var så stærke i spillet, så synes jeg så, at vi skulle byde med noget andet. Og det synes jeg ikke, vi gjorde i første halvleg. Det var som om, vi var en lille smule benovet over at spille mod AGF. Og det ærger mig lidt, fordi at AGF får så også et mål, hvor Fred får lavet en fejl dernede, ikke? Og Fred har jo stået fantastisk hele sæsonen, så sådan er det. Men vi kommer ikke rigtig ind og sætter os igennem over for dem sådan rent fysisk og prøver at sætte os i duellerne. Så det blev sådan lidt en sløj første halvleg. Anden halvleg bliver så lidt bedre, og så bliver vi så ramt af en udvisning. Og så bliver det sødt op ad bakke. Ikke? Kommer heller ikke til de chancer, som vi skal i kampen, og søger det ikke nok. Men selvfølgelig også en god modstander, som var stærk på bolden, og selvfølgelig også et hold, som rykker op meget, meget snart. Men jeg var ikke helt tilfreds. Og nu skal vi så møde endnu et af de hold, som ligger lunt i svinget til den her oprykning. Viborg på udebane. Hvad bliver det for en kamp? Ja, det bliver en kamp, hvor Viborg selvfølgelig har mulighed for at rykke op. Så det bliver sikkert en fed kulisse, vi skal spille i på et fedt stadion. Og et hold, som har gjort det rigtig godt. En meget fysisk hold, som pumper utrolig mange bolde op i banen og stærke i opsamlingsområderne. Så det er vigtigt, at vores organisation kommer til at blive rigtig, rigtig god. Og der er ingen tvivl om, vi vil komme til at blive presset i perioden over. Men vi har jo spillet med Viborg et par gange og været tæt på at tage 3 point i kampene. Så det tror jeg også, vi får mulighed for at gøre det over, men det bliver en fysisk kamp, hvor Viborg vil komme alt for det her på plads med det samme. Men vi føler os okay rustet. Vi har lidt småskader og håber, at Greco og Lisa når at blive klar til på onsdag. Det vil betyde meget for vores hold. Og det er også vigtigt, at begge er tilbage igen nu. Godt se mod AGF her. Vi var nødt til at spille ham fra start. Det var slet ikke meningen, at han skulle have spillet fra start. Vi var godt med, at han havde været væk et stykke tid, men nu har han fået nogle træninger og en kamp i benene, så vi forventer os også lidt mere ham til næste kamp. Så vi er godt over og tror på, at vi kan tage point fra dem, men svært bliver det. Og hvis vi skal hen og have point, hvad er opskriften så på en sejr rent spillemæssigt? Jamen, det er vi stærke, når vi har bolden. Det bliver rigtig vigtigt for os, at vi kan bevare bolden i nogle perioder, for ellers så kommer nogle af det der tryk, som vi også så lidt mod AGF, at hvis vi mister bolden for hurtigt. Så det bliver vigtigt, at vi kan være skarpe på bolden og være skarpe på vores omstillinger. Lidt ligesom, som jeg sagde mod AGF, så har vi nogle folk, som har noget fart op foran, hvor vi godt kan drille Viborg lidt, og det skal vi være stærkere på den sidste tredjedel af banen til at få udnyttet de muligheder, der kommer i kampen. Så er der gode muligheder. Med ørnens mund, sved og blod, kæmper jeg.